Hej alle sammen, og tak for de fine hilsner, jeg har fået ind på Facebook. Det betyder rigtig meget for mig. Der går en masse spekulationer om i øjeblikket, om jeg kommer tilbage eller ikke tilbage. Jeg har ikke rigtig fået opdateret helt, så nu har jeg lavet min egen videolog her. Og jeg vil sige, at jeg får trænet hernede i min boksesal her 5 gange om ugen. Jeg får styrketrænet, jeg får løbet. Det eneste, jeg mangler, det er bare at få øjnene med. Jeg skal til test her, om jeg går til test en gang om måneden. Så jeg håber selvfølgelig, at det bliver bedre. Og sparringen kommer jeg til at cirka her om 2 måneders tid, 2-3 måneders tid, kommer jeg til at afprøve med sparring, og mine øjne, de kan klare det. Så jeg er på vej tilbage, og der skal ikke være nogen tvivl om, jeg skal nok komme igen og vise, at jeg er en rigtig verdensmester. Og så vil jeg lige sige, at jeg har rundet 205.000 fans inde på Facebook-siden. Og det vil jeg sige, at det er jeg meget, meget stolt over, og meget bæret over, at der er så mange, der følger med, og støtter mig i det. Så tusind tak alle sammen. I må have en glædelig jul og et godt nytår.